med jer, og velkommen til en ny vlog. Jeg sidder lige nu i en bil sammen med min niece Siri og min søster Lotte. Og vi er lige nu på vej mod Kolding Storcenter, fordi vi skal ud og shoppe. Eller det er Siri, der skal ud og shoppe. Jeg mener også, jeg lavede en vlog sidste år, hvor vi var i Vejle og shoppe med dig. Jeg kan lige linke videoen til jer op i kortet ovenover. Men ja, i dag skal vi altså til Kolding og shoppe, og det er igen fordi, at vi har givet min jæse sådan et gavekort til en shoppetur i fødselsdags eller julegave, det kan jeg ikke helt huske. I hvert fald, var det ikke julegave? Men i hvert fald så er vi lige nu på vej mod Kolding Storcenter. På en skala fra 1 til 10, hvor spændt er du på at skulle shoppe? Cirka 9. 9, fordi at der er ikke så meget, sådan, jeg har brug for. Der er ikke så meget, du har været? Brug for. Nå! Jeg vil være med at shoppe. Nej. Bare køre hjem igen, eller hvad? Nej, jeg sagde 9. Nej. Jeg tænker også, hvis vi skal i normal. Man kan altid få penge i normal. Så bliver jeg til Karen. Undskyld, hvad? What? Du skal til Karen. Karen er en 20. Som altid råber ved at have manageren. Nej, ses jeg. Sommerfugle. Skal du give en til Niels? Nu går han ikke så meget med halskæde. Det burde han. Den er faktisk sød, den her. Der er kun en lille sommerfugle på. Mm-hmm. Den er meget cute. Lige nu kan jeg meget godt lide den her. Ja. Jeg havde 500 kroner, så det er lige med, jeg har 430 kroner tilbage. Ja. Godt regne ud. De har også øjenskygger heroppe. Hvad er det, det du snakkede om? Det er sådan en hjerte. Den er sød. Det var fint til Ellie, hvis hun gerne ville lege lidt med det. Hun er ret interesseret i mine make-up-ting. Ja. Yeah. Det er hvad, hun skal være make-up-style, hvis hun er så stor. Ja. Yeah. Nå, en hjertebørste. Den er lidt cute. Og med dem hernede, der er sådan en hel brush-kit. Det koster 149. Det er nej, dyr. Hvor er der en cute, den her, med jordbær på? Skal vi se, hvad det koster? Nå, men det er fordi, jeg har sådan jo det der hele store børstekit. Nå, okay. Så gør vi endnu mal. Skal vi have en vogn med, tror jeg? Jeg tænker, vi skal have en kurv, tror du ikke? Ja. Altså, nu skal du lige tage højde for, at du har to shopaholics med i dag. Ja, jeg ved det. Det er højst 328 styk per kunde. Højst 328 styk? Wow. Jeg tænker, at købe så mange. Det har de jo ikke engang på hylden. Så det er det til at sætte i håret. Til flætninger. Nå. Og det koster. Det er som en hårpynt. 24, og der er sådan en med jordbær. Det dufter af sommer. Hvad er det, du har for nede? Det er sådan en parfume. Sådan. Life is better at the beach. Så du skal dufte af strand? Ja. Ud der ikke mere i. Det er også en tester, den skal du nok ikke købe. Ej, hvad er det? Det er chip. Det er eller andet mega stærkt. Det er verdens stærkeste chip. Er det verdens stærkeste? Chip, yep. Altså chips? Eller chip, det er én chip. Er det én? Det er én. Hvad? Én, så dyr. Laver du taste test på den ting? Hvis du køber den. Men gør du det, hvis jeg køber den? Det vil jeg gerne. Jeg køber den ikke også, men du skal spørge din mor, om det er okay, inden vi gør det. Okay, kan jeg gøre. Fordi der står faktisk, at du spørger over 16. Ja, yeah. Ja. Hvad er din yndlingsfarve? Lilla og grøn. Det er ret meget også min.
skal have sådan nogle herude til Vildmarksbadet i sommerhuset. Nej. Prøv lige at se nogle tallerkener med glitter. Jeg tror, man kan åbne den. Når smykker opbevaring. Ikke åbne den. Sådan. Ah. Sådan en, ej. Søg lige en cute lille fugl. Der var også en anden en. Hvordan vil du få plads til den i din seng? Nu har jeg set din seng, og hvor mange bamser du har. Ja, jeg tror, jeg har plads til en mere, men det koster så meget. Så jeg tror ikke, det er den her gang. Den tror jeg, Ellie, hun vil være ret vild med. Den tror jeg godt nok. Er hjemme igen fra vores shoppingtur, og Siri, hun vil altså lige vise de ting, som hun fik købt. Der var lidt mange ting. Ja, der er ret mange ting. Okay, hvad vil du starte med? Den her. Squishy, der ligner pomfritter. Og så fik jeg de her to ansigtsmasker fra Normal, tror jeg. Og den her. Ja, det var den, jeg købte til dig, yeah. Som du har fået lov af din mor til at taste teste den, så det gør vi lige om lidt. Jeg har hørt, det er verdens stærkeste slik, eller chip. Jamen, jeg er da glad for, det ikke er mig, der skal smage den. Og så fik jeg også den her fra Normal. Mm. Jeg har smagt det, fordi min papkusine lader mig smage en. Ja, du kan godt lide dem, ikke? Ja, jeg ja. Og så fik jeg de her to parfumer. Ja. Yeah. Der er en, der Taste the Summer og Live the Life Better at the Beach. Mm. Jeg har prøvet en af dem. Og så fik jeg den her kuglepen fra Flying Tiger. Og jeg fik også den her kuglepen fra Flying Tiger. Det er en diamant. Ja. Og de her tusser fra Normal. Ja. Der er sådan en agtig lilla og en agtig hudfarve. Mm. Der er mange ting. Og så fik jeg de her fire små katte, tror jeg. Ja, altså det er jo en samme pakke med fire kuglepinde. Og så kan de hænge fast på ting herude. Ja. Og så fik jeg fodboldkort. Fodboldkort, ja. Yeah. Det siger du, er begyndt at samle på, ikke? Ja, jeg har nogle lige her. Ja, det kan jeg da godt se. Og så har jeg fået den her concealer, tror jeg. Mm. Og så fik jeg den her lille kurv. Ja, den er mega cute. Louis vil også have købt. Ja, jeg overvejede at købe den, fordi jeg synes faktisk, den kunne være fin at have. Også for eksempel til Barbie. Og det her falske negle fra H&M. Ja. Jeg synes, de er så søde, for der er alt muligt. Det er meget sommernegle. Ja, det er jo der. Og så fik jeg de her to-agtige læbestifte. Ja, er det ikke lipglosses? Jo. Ja. Mm. Så er der en i hvid og en i rød. Og så fik jeg også den her highlighter. Ja. Den synes jeg var rimelig sød. Highlighter. Mm. Og jeg fik det her øjenskygge med alle de her farver. Mm, de er flotte. Mm. Og så fik jeg den her lille make-up kasse-agtig. Mm, make-up punk. Yeah. Og så har du købt chokolade til mig, kan jeg se. Nej, det er min. Hov, der er en ting mere, du har glemt at vise. Du har den på. Nå, ja. Og så havde jeg også den her halskæde fra H&M. Mm. Og så var der også den her lysestage. Nå, den der lysestage, du har der, ja. Det er rigtigt. Og så var der også et bog, men den glemte jeg over hos min moster. Ja, en notesbog, ikke? Jo. En lille notesbog. Ja. Jeg sætter lige det på plads lige hurtigt. Ja, gør du det. Og så er jeg klar til chip challenge. Chip challenge. Se, der står faktisk på pakken, at man skal være over 16 år. Men Siri har altså fået lov af sin mor. Og der står ingen gravide damer, så du må ikke. Ja, så jeg må heller ikke, nej.
finder lige et glas mælk til Siri, fordi hun skal smage noget ret crazy nu. Ah, what? Er det seriøst? Er det seriøst bare sådan en lille? Ja, det er bare en lille chip. Hvad? What? Der er den her lille ting. Det... Nå, der er en tatovering med os. Ja, sådan den her lille. Oh my god. Og den hedder det her Hot Chip Challenge. Super Hot Chip Challenge. Ja, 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 ja. Jeg har givet 47 kroner for den her. Og jeg skal have en handsk på. Det er én chip. Ah. Lav du sjov. Den er ikke engang stærk. Mener du det? Nej. Det eneste, jeg kan mærke, det er sådan en lille dut på tungen. Så jeg købte en chip. En chip til 47 kroner for, at du kunne lide. Men du har alligevel brug for lidt mælk. Prøv at række sådan en lille hjørne med. En lille bitte hjørne. Det brænder i hvert fald mine to. Brænder det? Ja, det. Hvordan kan det være? Det ved jeg ikke. Står der ikke i det? Put on glove, open carefully, eat it. Can you handle the heat at least 5 minutes? Åh, du skulle faktisk, der står faktisk her, at du skulle gøre det i mindst 5 minutter uden at drikke eller spise. Oh my god. Okay, nu brænder det så. Nej, det er min tunge, der går rundt. Jamen, det er da fordi, det er mega stærk. Nu er jeg officielt en dårlig moster. Ja. Brænder det også på din tunge? Hun rappede mig på min læb. Det her, det er min kanin, og hun hedder Ellen. Og det der er min søsters kanin, og det er Molly. I er så søde. Hallo.